Jeg synes, den kanin den er rigtig sød. Ja, det synes jeg også, den er. Det er min bedste dyr. Hvad hedder den? Den hedder Torben. Hvad har du der? Det er min deodorant. Okay. Jeg lugter ret dårligt. Den lugter godt, den her. Men nu er den som. Nå, men vi må da også finde en dag, vi kan være sammen. Ja, det synes jeg også. Ja. Jeg glæder mig helt vildt meget til naturforskningsprojekt. Ja, jeg synes bare, det er mega nederen. Altså, jeg gider ikke. Jeg skal tænke på miljøet. Men miljøet er fucking lige meget. Det er da ikke lige meget med miljøet. Jo, det er det da ikke. Altså, jo. Altså, det er da lige meget. Jeg synes bare, at miljøet er vigtigt. Altså, Ja, men altså, det først synes når man jeg er altså. dyr, så finder du rigtig ud af. Hvad har du gjort? Det her. Ja, det skulle bare en deodorant, mand. Det er den, der er en strop. Det er den. Fuck det. Ja, jeg har skrevet. Hvad fanden har du gjort?